skal på en rejse. En tidsrejse. En tur tilbage gennem det år, der er ved at være gået. Velkommen til 2 timers festligt, forrygende, fantastisk, fabelagtigt... flyvende... tilbageblik. Velkommen til TV 2010, de største øjeblikke. Også i den grad regeret af naturen. Haiti blev revet i stykker af et voldsomt jordskælv. Pakistan blev oversvømmet, og den islandske vulkansky lagde lufthavnen øde. 2 mænd, der har været op mod stærke kræfter i år, det er statsminister Lars Løkke Rasmussen og landstræner Morten Olsen. Hør, hvad de gør, når de er modvind. Det var også året, hvor hele landet fulgte valen fra Vejle. Se, vi har faktisk besøg af valen i aften. Og så er der selvfølgelig masser af musik undervejs på turen, blandt andre Duffy og James Blunt. Akkompagneret af de uovertrufne Antonelli Orchestra her, også med danserne fra Fanfare.